Total kontrol. Hurtig. Pålidelig. Effektiv. Altid højeste kvalitet. Den nyeste teknologi. Vil du have en kollega i køkkenet, som har alle disse kvaliteter og meget mere? Fremtidens kombiovne med Visual Cooking teknologi er allerede inden for rækkevidde. Det er Hovnø. Hovnø kombiovnen erstatter ca. 40% af dine normale køkkenmaskiner. Så med en og samme maskine kan du både bage, grille, stege og fritere med varm luft. Du kan pochere, brasere, dampe og kombidampe, endda retter, som skal tilberedes ved lave temperaturer. Du kan styre din tilberedning med let valg af kernetemperatur. Eller færdiggøre allerede forberedte anretninger. Og du kan raske brød med den helt rigtige luftfugtighed. Hovnø kombiovnen er hurtig og fleksibel. Du kan tilberede 96 kyllinger på 30 minutter, 80 kg broccoli på 8 minutter, 448 bagte kartofler på 35 minutter. Og så bruger Hovnø kombiovnen kun ganske lidt plads. Et komplet køkken på kun 1 kvadratmeter. Hovnø kombiovnen er udstyret med indbygget tablet-teknologi. Tablet-teknologien styres med Android Touch-applikation og virker fuldstændig som din smartphone eller tablet. Teknologien er ekstremt hurtig og styres direkte med en enkelt berøring. Du sparer både tid og undgår unødig stress i køkkenet. Takket være en stor oplyst touchskærm og den overskuelige menustruktur er kombiovnen meget let at bruge. Med den nye Visual Cooking teknologi kan du begynde at arbejde med det samme. Hovnø kombiovnen er udstyret med SmartChef, et fuldautomatisk tilberedningsprogram. Takket være SmartChef genkender Hovnø kombiovnen dine produkter og den mængde du vil tilberede. Du vælger let dine råvarer og præcis den tilberedning du ønsker, så det passer til dine retter. SmartChef vælger herefter de optimale tilberedningsindstillinger. Du kan tilpasse din Hovnø kombiovn til alle dine retter. Så sparer du tid til andre vigtige ting, som f.eks. planlægning eller anretning. I Hovnø kombiovnen kan du arkivere op til 500 retter, hver med 15 tilberedningstrin. Du kan arkivere dine opskrifter på et USB-stik og uploade dem direkte ind i din Hovnø kombiovn. Hovnø kombiovnene er udstyret med et praktisk, sikkert og miljøvenligt indbygget rengøringssystem. Det fuldautomatiske system rengør ikke kun ovenkammeret, men sikrer også optimal vedligeholdelse, der resulterer i længere levetid for maskinen. Igangsæt det ønskede rengøringsprogram, så stopper det helt automatisk, når det er gennemført. Du sparer derfor masser af tid, da du ikke selv skal rengøre ovnen. Og dagen efter er din Hovnø kombiovn klar til brug igen, fuldstændig ren. Hovnø kombiovne er produceret med respekt for miljøet. Da vi benytter de bedste materialer, garanterer vi både bedre ydeevne og resultat, med lavere energiforbrug end gennemsnittet og længere levetid for ovnene. Hovnø kombiovne sikrer reduceret CO2-udledning og energiforbrug takket være exceptionelt design, avanceret teknologi, tyk keramisk isolering og dobbeltglas frontlåge. Resultatet er mindre varmetab og et køligere og væsentligt mere behageligt arbejdsklima i køkkenet. Fordi kombiovnen tænker selv, benytter den kun den mængde energi og vand, som er nødvendig til tilberedningen. Du er derfor sikker på aldrig at betale for meget i forbrug. Hovnø kombiovne er tilgængelige i alle de størrelser og konfigurationer, du måtte have behov for. Både til el og gas. Fra 6 plader og helt op til 40 plader. GN og gastronorm eller euronorm til bagning. Og mulighed for sammenbygning.
specielle applikationer, f.eks. til marine, specialbygget til skibe, med dobbeltsidet åbning for optimal hygiejne og logistik mellem køkken- og serveringsområde, eller med mulighed for indkøring af stikvogne, der sikrer høj produktivitet, så de kan imødekomme alle dine behov. Det er Hornø.